Godmorgen alle sammen. Velkommen til. Jeg tænkte lige, at jeg vil lige prøve det her kamera i dag. Og jeg har faktisk lidt travlt, fordi jeg skal i skole lige om lidt. Skal du have kaffe, far? Hvad så? Hvad fuck laver du? Jeg spiller sammen med Mikkel. Har du lyst op? Nej, jeg har været vundet i natten. Men ikke så meget. Det er ikke fedt, Frederik, at Frederik har købt sig GoPro. Synes du ikke, at jeg skulle have købt en GoPro i stedet for et spejlerflexkamera? Om du skulle det? Ja. Har du et spejlerflexkamera? Ja. Så du forklare alle seerne, hvorfor du har et bedlogs? Fordi at så når det er, at jeg endelig får købt min GoPro, så kan jeg sådan sætte det fast. På din bæts? På min bæts. Er der ikke sådan en klemme eller sådan noget? Ja, du kan sådan klister det fast på din bæts. Jeg havde også sådan en, jeg skulle kaste bare rundt sådan en... Ja, man kan bare okay, vi har fået fri fra skolen nu, og lige nu der er vi på vej hen til Esbjerg. Og hvorfor? Jakob, hvorfor er vi på vej til Esbjerg? Jakob, du skal svare. Hvorfor er vi på vej til Esbjerg? Vi er på vej til Esbjerg. Jeg kommer til Esbjerg, fordi at Jakob han skal... Hvad var det, du skulle? Skal ikke have det til. Jakob? Ja? Er det fordi, det er underligt, fordi der er mennesker? Nej, det er fordi, jeg skal ind i bodyshop og have noget creme. Så Pia, skal vi hen og kigge på CD'er, eller hvad? Er du tilfreds, Katrine? Nej. Os? Hvorfor? Ej, fuck! Så er jeg gået og filmet hele tiden. Okay, Jakob har købt et spil, og pigerne kigger efter tøj nu, tror jeg. Det, der sker, det er, at de skal på McDonald's. Skal du have noget? Eller er det kun mig, der skal være tykket? Ja, det er kun dig. Fair nok. Sådan er jeg nemlig ikke. Er du tilfredsstillet? Med dagens træning. Dagens træning. Får vi lige en shake efter træning. Så nu skal vi hjem igen til god gamle Holsted, fordi at nu har vi ikke mere, vi skulle i Esbjerg. Vi skulle bare lige på McDonald's, og så var det. Jeg ved ikke, om I kan kende omstændighederne. Bum bare. Men det er gode hjemme, han er tilbage. Nej. Efter meget lang tid. Jeg vidste, det er dig, der er tilbage efter meget lang tid. Det er jo ikke mig, der laver YouTube-videoer, det er dig. Ja, det er rigtigt, men altså, du har jo ikke været med i... Vi hugger ham. Okay, vi hugger ham. Det er i orden. Det bliver spændende, der. 1, 2, 3. Det bliver fandme med pilsen. Jeg tager altid sten, og andre de tager altid et eller andet, jeg vinder med. Goddag. Hvad laver I? Din assistance. Vi kan ikke tænde gasgrillen, eller noget. Åh, for skurper. Jeg lod sgu bare, som jeg vidste, at jeg ikke gjorde. Det var nok ikke bagud. Det var faktisk se det bagefter. Hvis man for eksempel filmer Hanne, der skater. Hvem springer du? Du kan også se det, mens du filmer på en eller anden måde. Ja. Kunne du jo før, det var mega noget. Det var faktisk lidt smadret. Det er lidt smadret, de stadig laver på muskærmen, for det er fucking upraktisk. Det er fucking dumt. Hvis du stiller dem på din hjelm, hvad kigger jeg på lige nu? Tak fordi I så med. Like, del og subscribe, hvis I vil have mere af den her slags, fordi så kan jeg se, om I er interesseret i at se min dagligdag. Jeg synes, det var meget sjovt at lave.
Så vi ses forhåbentlig snart derude. Hej. Vi stod, at det begynder.